Frank, det her det er den her, du kender, som du ved ud fra skoven af, hvor kraftig den er, ikke også? Så hvis jeg lyser her, det her det er den super kraftige lommelygte, jeg plejer at have. Nu tager jeg min nye, så sammenligner vi i samme afstand. Er du klar? Nu tænder jeg den nye. Småkage. Prøv at se, hvor langt jeg skal væk fra den med den anden her. Det her, det er flere meter væk. For at, ja, det er helt vildt. Det er noget andet. Man kan ikke. Det kan man ikke.